Og der skal på højre side. På højre side. Her. På højre side. Og skal lige ud. Om til det her. Ja, godt Anders. Rigtig godt kørt. Og så om her. Om til venstre her. Ja. Rigtig godt Anders. Om i E her til højre. Rigtig godt Anders. Der er fri vending. Der er fri vending. Ja, så ned B ud. Pas på hoppet, pas på hoppet. Om til enden. Ja, godt. Rigtig godt Anders. Så skal vi om i A. Om i A. Videre rum der. På højre side af den der. Ja, godt. Der er fri vending. Godt Anders. Rigtig godt kørt. Stærkt kørt. Så vil du gå op til højre her. Om i B. Om i B. Ja. Rigtig godt Anders. Ja. Så om i C igen. Ned her til venstre. Og på højre side. Godt Anders. Rigtig godt. Det er... Rigtig godt. Sindssygt godt Anders. Om i E her. Op til højre. Rigtig godt. Og der er fri vending. Der er fri vending. Så skal vi ned i B igen. Ned på bilen op. Der er fri vending, og vi skal hermed videre ned i om til A. Om til A. Hør til venstre her. A. Og der er igen fri vending. Og videre om til B efter A. Rigtig godt Anders. Ja, så er vi op til B igen. Måske. Bagefter er det C. Bagefter er det C. Ja, C med hernede. Og der på højre side er der vending. Der er vending på højre side. Rigtig godt Anders. Rigtig godt. Og her om D. Rigtig godt Anders. Ja, så skal vi rundt her om til E. Og det er sidste tur det her. Så skal vi op. Så skal vi op i B. Over hoppet, over i B, og så i mål. Så du skal på højre side af B. Og ind. Og kejlen, og ind i mål. Rigtig godt, Anders. Rigtig godt. Det var sindssygt godt. Det var godt. Ja, det gør det. Det var rigtig godt. Super.